Nå, lille kalv, hvad? Hvad er det jo lige her? Gylle er jo faktisk en forårsbebuder. Det kan godt være, at den ikke er så graciøs og yndefuld som vintergækken, men den er markant. Hold da. Økologi, det handler om godt landmandshåndværk. Der skal ligesom være en helhed. Der skal være markafgrøder, der skal være dyr, der skal være vilde planter, der skal være grøntsager og alt muligt. Det kan godt være, at vi ikke har helheden lige på det, som er vores lille matrikel, men vi har helheden, når vi tager vores samarbejdspartnere med. Rent dyrevelfærdsmæssigt, så handler det om foder. Kom tit ved sine høns. Sørg for, at de kommer ud, og de kommer ud til en hønsegård, der er attraktiv. Der er et ideal, som vi alle sammen kan være med til at støtte op omkring og gå i retning af. Og hver gang vi kan se en udvej, som er mindre belastende, vælger vi naturligvis den. Det er ikke ligegyldigt, hvornår man gør tingene. Og derfor så skal vi tilbage og gøre det, naturen kan håndtere så godt som muligt, så længe som muligt. Og det er økologi svaret på. Vi kan jo føde alle kinesere med svinekoteletter, og det er jo heller måske meningen, at vi skal spise så mange svinekoteletter i det hele taget. Og så spise nogle flere bønner eller noget andet, det vil sikkert være godt både for os som mennesker, men også for jorden. Økologi er jo ikke religion. Det er jo ikke fanatisme. Økologisk landbrug skal man se som en proces, ikke som en konceptdyrkning, som er færdig her og nu. Det er en faglig udfordring. Det bliver aldrig kedeligt.